Hej, jeg hedder Anne Jepsen, og jeg har faktisk været her på værkstedet i 25 år. Og i begyndelsen der delte jeg det med Casimir, og så kom Bjarne, og så er der kommet forskellige andre, Anita og nu Bolette, men der har været andre indover. I begyndelsen der malede jeg oliemalerier, dem er der ikke lige nogen af, men i begyndelsen var jeg hver dag 10 timer om og i døgnet, og der er ikke helt mere. Nu er jeg sådan lidt aflægsagtig. Men jeg maler der stadigvæk, og så er jeg begyndt at lave lerfigurer. Og mit sted også, jeg plejede at have dobbelt så meget plads, men så for pengehensyn, eftersom det blev dyrere og dyrere, så har jeg nu den her lille firkant. Altså, det er ikke fordi, jeg siger, den er lille, men den er lille. Men den er stor nok den til... Den er fin. Jeg er meget, meget lykkelig, og lyset herinde er jo altid så fint, og jeg er meget taknemmelig over at kunne være i Christiania, faktisk. Jeg bor her ikke, jeg bor på Nørrebro. Men de her, jeg går ud fra, de billeder her, det er dine seneste? Det er de seneste store, ikke også? Ja, det gik op for mig. Det er sådan, ligesom, jeg tænker ligesom på det der, som... altså, at der er noget, og det maler jeg så. Og så, det er ligesom et billede på hukommelse, eller glemsel nærmest. Altså en begyndende senilitet, eller sådan. Så der er noget, men man kan faktisk ikke helt huske, hvordan det er. Men der er nogle smukke farver. Ja, det er godt, ja. Ja, det er der. Jeg har rigtig godt her på det sidste kunne lide det der med at lade malingen ligesom selv finde ud af det, eller... Så på gulvet, og så få det til at selv at bevæge sig rundt og gøre, hvad det ligesom vil, ikke? Og så for det meste, så ved det ikke noget særligt, men så nogle gange efter måneder, så pludselig tænker jeg, det er da måske meget godt. Altså, jeg kan ikke sige, det er godt, men det er så ligesom, nu kan jeg ikke lige lave mere ved det, lige nu i hvert fald, så... Men så, du har ikke signeret det endnu? Det gør jeg faktisk aldrig. Det gør du aldrig? Nej. Det gør du vel, når du sælger det, ikke? Nej, det gør jeg ikke. Hvad skriver du så på bagsiden? Ja, nå, jeg skriver okay. På bagsiden. Ja. Jeg synes ikke, det er så kønt med det der. Men altså, jeg kan godt se, det er smart til en ren... Jamen, hvad siger Markes, jeg? Jeg tror, Bjarne skriver altid Rihe, jo gør han ikke? Jo. Det tror jeg, han gør. Tue skriver også altid stort. 2.000. Men jeg ved ikke, om det er så pænt. Eller? Jamen, er det... lufter man personality, eller hvad gør man med den holdning? Hvilken holdning? Jeg tror også, Ingrid skriver på bagsiden. Jeg er ikke sikker på, jeg hun... tror ikke, hun skriver Ingrid von Kjof, man har en brorum på forsiden. Det tror jeg ikke, hun gør. Ja, jeg synes ikke, det er sådan en pynt, vel, så her eller andet. Altså, jeg kan godt se, at det... store mestre, så er det mere værd, ikke? Men altså, det, der er jeg ikke. Altså, hvis de store mestre er skrevet på bagsiden, så tror jeg sådan set, at de havde fulgt det til dørs. Men det ved jeg ikke om... Så havde man nok kunne kende dem alligevel mere. Ja, må ikke. Ja, jo. Jeg prøver at flytte det her. Ja, men så for nogle år siden, der begyndte jeg at lave sådan en lerfigur, altså gå til, det er faktisk Valby Medborgerhus, hvor der er en model hver fredag, og så bare lave de der figurer, og det var altså helt magisk, det føltes helt magisk, fordi maleri er sådan meget mere, du skal ligesom selv finde på det og gøre det og lave det. Og det her, det føles som, det kom bare helt af sig selv, du ved. Der sidder den der model, så har jeg en klump ler, og så går der nogle timer, og så pludselig så, så sidder der et lille menneske eller to, og det, hvor fanden kom det fra, du ved. Altså, det er en sådan helt anden oplevelse end normal. Altså, du modellerer til model? Modellen sidder der, ikke? Og der er 3 timer, modellen er der, men i virkeligheden er det halvdelen af tiden, fordi resten er pauser, ikke? Så det er 1,5 time, faktisk. Der er man altså nødt til at være på, ikke? Og så hvis der kommer 2 modeller, det er altid en fejl, men altså det er ligesom en gave, ikke? Fordi så skal du altså bare være på, ikke?
Og så, der er ikke noget tankevirksomhed, der er ikke noget som helst, du ved, og man bruger begge hænder, og og pludselig bop, sidder hun så der sidder lige der. Så smukt. Ja, det er meget sådan magisk oplevelse, faktisk. Altså, så det har jeg ikke helt oplevet med, jo selvfølgelig nogen gange med maleri, men det her er sådan ligesom givet. Men altså, der er det der med, at det er så kunst. Who knows, du ved. Det er en orange dame. Ja, hun sad er også. Hun var også model. Men altså, det var lige lidt længere, hun sad. Men hun er en ældre sønderjysk dame. Så du har følt ligesom, at du er gået ned i et meget klassisk Det er kunst, meget klassisk, ikke også? Og det er også derfor, det er lidt mærkeligt, fordi at kalde det kunst, når den nu er sådan så gammeldags. Altså, men på den anden side, jeg elsker at lave det, ikke? Så kan det jo være lige meget, hvad det bliver kaldt, om det er altså, kunst jeg eller tror da, at du kunne finde større modstand imod at kalde dine malerier for kunst, end du får ved at kalde dine skulpturer for kunst. Ja, men det har du faktisk ret i, fordi de gange, hvor jeg udstiller de her figurer, ja, den er smuk. Så bliver de faktisk solgt, ikke? Så ja. Det var jo til min store overraskelse. Og folk, de reagerer meget mere entusiastisk på det der ind på malerierne. Det gør de. Jamen, det ligger også i tiden, altså, den nye Og folk sådan ligesom, du ved, de der malerier, folk tænker, det der klassiske, det kunne min barn på 5 år også lave, ikke? Ja, det kunne de sikkert godt. Men det her, der tænker de ikke, det kunne mit barn på 5 år lave, det tænker de ikke, og de kan jo heller ikke selv lave det. Så det er sådan ligesom, okay. Der er sådan lidt mere respekt for bare et eller andet, jeg ved ikke. Og jeg kan altså også godt, jeg kan godt lide den her, ikke? Ja, men den er også smuk. Altså, det er jo bare, så ligner det sådan noget metal. Ja, men det er. Og dem har du fundet et publikum til? Ja, altså, jeg har haft i nogle år sammen med en veninde, har vi haft en udstilling på Bornholm. Og der har jeg altså solgt, det var, og selv på Bornholm tænkte jeg, hvor de har så meget ler. Der var de altså alligevel altså begejstrede. Nogle flotte, store damer. Ja, det er det, og det er jo ældre damer, ikke? Ja, altså, de er jo altså, i 70'erne og sådan noget, ikke? Jamen altså, hold da kæft, hvor er de flotte. Det er jo bare, de sidder bare der, du ved. Ja, wow. Men desværre, så vil veninden ikke mere. Og jeg orker ikke. Jeg er så dårlig til at sælge, og jeg orker ikke at lave en udstilling. Men aha, den her, prøv at se. Det var i virkeligheden 2 unge, smukke mennesker. Aha. Og de kendte heller ikke hinanden, vel? Og de okay. kom, det var også en fejl, at de kom samtidig, og så blev de bare stillet op. I virkeligheden stod de knap så kærligt, men det var helt vådt ler, og så synker det, synker. Aha. Så derfor bliver de hele tiden for de fede små ben, ikke også? Og man prøver som gal at få dem til at blive stående, ikke? Så det er sådan ligesom, at de blev ældre og ældre og kortere og kortere. Og så lænede jeg dem op, for at de ikke skulle falde ned, ikke? Prøv at se, hvordan hun læner. Ja. I brændingen også, ikke? Ja. Men jeg synes resultatet, jeg synes, de er så søde, mand. Det giver en helt lyst til at komme med i et parforhold eller sådan noget, ikke? Altså, det er de ja, ikke søde? Det er rørende, ikke? Meget, meget smuk kropsholdning. De er der bare sådan, åh. Jamen altså. Ja, så der, det er det, jeg mener med, at det er sådan lidt magisk, fordi det sker ligesom af sig selv, ikke også? Så dem her, der nåede jeg at lave 3, det var dobbeltfigur, jeg nåede at lave 3 på 1,5 time, så det var meget, meget hurtigt. Og nu tog jeg kun den ene med, men så bliver de jo meget mere grove, ikke? Jo, jo. Men i virkeligheden, så er det en god ting for mig, ikke at have for meget tid, ikke? Fordi ellers så bliver jeg alt for I New York arbejder som maler, altså malet lejligheder og vinduer og sådan noget, ikke? Og der skal man jo være ordentlig og male lige og sådan. Så jeg har jo sådan lært at være pæn, ikke? Eller det har jeg sikkert lært hjemmefra også. Men så det er sådan ligesom en gave, at det har du altså ikke tid til. Nu er det bare For jeg kan godt lide den her også, ikke? Ja, jeg kan godt lide det der, at der er noget hurtigt, umiddelbart. At det bare sådan er sådan ligesom en skitse, ikke? Og jeg kan i det hele taget godt lide skitser, ikke? Altså, ja, det er også fint. Men det ville have været sjovt at have dem alle 3, men jeg kunne ikke bære dem alle sammen. Så. Nå, det er ikke fordi, de er solgt? Nej, det jeg havde dem alle 3 hjemme, okay, men ja. Så jeg får ondt i ryggen, hvis jeg bærer dem alle sammen. Så er sådan en helt klassisk en her. Ja.
Som han ligner også en bronze eller sådan noget, ikke? Ja, det gør altså, det ligner jo virkelig metal. Ja. Men det er altså stentøj, det kan stå ude i alt slags vejr, har jeg sagt. Det kan jeg godt forstå, at du bliver grebet af det der, fordi det er temmelig meget øjet for bare sådan en lille ting. Ja. Ham tænker altså Christian den 10. som ung. Jeg ved ikke, måske om det var sådan en høj, men altså det var bare pjat, ikke? Men, før 1925, hvor altså, han afskedede regeringen. Mens han var ung, ikke? Ja. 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 Kongen som ung, ikke? Ja, det hedder den. Ja, det hedder den bare. Kongen som ung. Og så er der sådan nogle, sådan en, mange stående damer, men hun er også flotte ret hurtig. Fødder, men prøv at se. Men altså, det er sådan rent teknisk, at... Det er, at man kan ikke få det, give hende tynde ben, fordi så leret er så blødt, så, ja, så venter de bare. Så de skal være, stå på en stor fod. Ja, det har du også fået hende til. Men du ved, efter et stykke tid, så synes man, det ser helt normalt ud. Eller nu synes jeg, nå ja, er det ikke sådan ligesom det normalt? Det er en pæn stor fod, hun lever på. Det er der ingen tvivl om. Der er nogen, der er endnu mere, du ved. Ja, der er en stor tå at kysse der. Ja, hun går ikke i for små sko. Det håber vi. Altså sådan en. Altså, de er jo ikke alle sammen realistiske. Der er jo også nej, noget. Hun er også udstyret med ikke det største hoved, vel? Nej. Hun havde muligvis ikke så stort et hoved. Jeg ved ikke helt, hvad det var der. Men hun er en spændstig dame, skal jeg love for. Og hun sidder jo på sådan en, du ved, sådan en... gymnastikbold, så hun skal jo holde balancen. Som hun falder lidt ned i. Hun skal jo ligesom sidde ordentligt. Hun har fået et lille ansigt. Ja. Jo. Hun har et lille ansigt. Jo, det har hun skal. Nå, men det var... så her til den usensurerede i det næste forår, der vil du hellere komme med... Jamen, det er kommet med de sidste par år, faktisk, har jeg haft figurer med. Men er det ikke også, keramik er blevet mere trendy? Der er flere og flere, der er til nye keramikere. Jeg ved ikke, om du har mødt ham? Nej. Som er ved at sætte keramikværkstedet i stand, har gode forbindelser. Jeg ved ikke, om det er trendy. Det ved jeg ikke. Jeg tror, det bliver... altså keramikværkstedet i den bedste form, det nogensinde har været. De har også fået en masse penge. Eller de har i hvert fald søgt. De har fået penge, De har søgt penge for at lave det om og lave det. Ja. Så er der sådan et spørgsmål, er det der keramik eller ej? Men det er sådan noget, det har jeg ikke forstand på, så det vil jeg ikke, skal jeg ikke blande mig i. Jamen, hvor brænder du det? Det gør jeg i Valby. Med Nå, Borgens. I Valby? Det hele hænger sammen. Som sådan en, det er faktisk meget, meget godt tilbud. Og der er lige en her, jeg ikke har... Det er så en, altså i virkeligheden, jeg laver rigtig mange, der sådan er mere bare realistiske. Og hun er en af dem, eller bare, men altså. Er det stadig en model der i, i Valby? Ja. Okay. Men, hun er meget sød, ikke? Jo, det skal jeg love for. Er det en sort dame, eller? Nej, det er hun ikke. Det er hun en dame? Ja. Okay. Men hun kunne godt være sort. Hun kunne måske være sort, ja. Og jeg har nogle, det ved jeg ikke. Nå jo, herovre har jeg faktisk nogle flere. Nu når du siger sort, så er der, man må slet ikke engang sige sort heller ikke mere, vel? Men en, en afrikaner, han er faktisk afrikaner, så det må vi i hvert fald godt sige, han er afrikaner. Sort er ikke, er en flot frisyr. Flot frisyr. Ja, han er en flot fyr, det kan jeg godt han sige. Han er absolut en flot fyr. Han er som sådan, ligner sådan spændstig og... skulptur i sig selv, ikke? Når han bare sætter sig der. Brystkasse til kælenavn. Ja, fuck man. Og så sådan en, også sådan en realistisk dansk pige der med sort glasur. Okay. Godt nok lidt støvet der, men det... Nej, hvor fint. En tænksom, ikke? Hun er sød, ikke? Jo, for pokker. Altså med det der, det siger de jo derude i Valby. Du skal ikke lave fingre. Nå, siger de det? Ja, du skal ikke det der flueknæpperi. Så er det ikke kunst nemlig. Det er ikke kunst. Det er ikke kunst, når der er sådan noget hår. Så er det ikke kunst mere. Men det kan jeg jo ikke. Det kan du ikke styre. Helt. Det kan jeg jo ikke gøre ved. Nej. Så er der lige nogle flere, nu der vi er i gang.
når jeg nu er så... Ja, men det er meget interessant, synes jeg. En til at se. Hun har været meget heldig med glasuren, ikke? Jo. Man kan aldrig vide med glasur, vel? Nej. Fordi de der to, der blev så flotte der, det er ikke sket igen, selvom det, jeg bruger samme glasur. Det er sket lidt ved siden af der. Ja, det er også samme glasur, kan du se. Men det falder jo meget forskelligt ud. Ja, det kommer til at ligne sådan lidt irrede kobber. Det gør eller, det nemlig. Det ligner meget, meget metal, ikke? Ja, det gør det. Det er så flot, ikke? Jo, det må man sige. Men det kan man altså ikke selv bestemme, hvordan. Og det her, jeg vidste ikke, hvordan det ville blive, vel? Så det er en glasur det hele, men så bliver det så forskelligt. Men jeg synes, det var flot, at hun blev sådan her så spættet, ikke? Jo. Og... Se, så har hun ligesom det onde øje, hvis du ser. Ja, det har hun også. Okay. Og så har jeg sådan nogle damer. En hvilende skønhed. Ja. Og der kan I se hendes søster. Der nåede jeg at lave to på de der halvanden time, ikke? Så det er så den samme samme dag, ikke? Ej, hvor fint. Men det er sjovt at se, hvor forskellige de bliver alligevel, ja, selvom det jo er det samme, ikke? Så, ja, hun har taget lidt på i armen. Ja, overfladen, men det er også på grund af glasuren. Ja, altså, og den der har været hurtigere, den er... Det er nok nummer to. Ja, du er nået lidt længere ned i detaljen her. Ja. Men se, det ser også sådan lidt metallisk ud, den måde, det sådan bliver helt blankt eller sådan. Ja. Så det er en lang række eksperimenter, hvor du underlægger dig eksperimentets lov med... Ja, det er man nødt til. Ja, men... Man kan simpelthen ikke vide, hvordan glasuren den... Nej, men du blander også fordi dem det er jo ikke selv. Min... Nej, det gør jeg ikke. Nå, det gør du ikke. Og det er jo heller ikke mig, der styrer med ovnen, fordi det er jo Valby Medborghus. Så der er jo nogen, der står for ovnen. Ja, som kan det. Og der er en hel masse andre, du ved, der kommer ind over, så man kan jo ikke styre det. Nej. Altså, jeg kan glasere den selv, men jeg kan jo ikke kontrollere det efter det, vel? Eller? Nej. Det er også cool nok. Det synes jeg, det må... Det er jo bare lidt hjælp til en vanskelig kunstnerisk proces, ikke? Har jeg fået dig spurgt om, at du har nogle udstillinger på planeren? Nej, det har jeg ikke. Det har du ikke, nej. Nej, nej. Nej. Jamen altså, jeg synes, vi er næsten... Jeg kunne godt bruge nogen, der kommer og sælger det for mig. Okay, du vil gerne have en agent. Ja, jamen, jeg er idiot til det. Vi spørger derude, om der er en, der vil være agent for Anne. Ja. Lad os lige høre, er du amerikaner, eller er du ikke amerikaner? Ej, jeg er sønderjyde. Du er sønderjyde. Ja, nå. Men jeg har boet i USA næsten 20 år. Jeg gik på kunstakademiet over i Chicago, og så boede jeg i, jeg fik master's degree, fine arts. Og så boede jeg i New York bagefter i 10 år. Men New York, det er toppen, ikke? Det er... Men der er rigtig god energi. Det er mere energien, der er påfaldende. Altså, der er virkelig meget energi. Så man går bare ned på gaden, så... Man bliver grebet af det. Ja, det er meget fantastisk. Jamen, indtil videre, Anne, så vil jeg sige dig tak for selv tak. Medvirken. Ja, og jeg håber, du vil holde os orienteret, når der sker noget nyt i dit kunstliv, som vi... Okay. Så vi tænker på at komme tilbage. Altså, ja, jo, vi håber, at den her kunstnergruppe, som vi præsenterer på Christiania TV, at det bliver ongoing. Noget ongoing. Måske kommer der en pause, og så kommer der en ny gruppe. Nu ser vi, hvor mange vi når at få samlet op her. Jamen, det er flot initiativ. Det er alle tider. Tak skal du have.